I hjertet af Midtjylland finder du vores by, Brande. Brande er omkredset af smuk natur, hvor den enestående å snor sig gennem byen. De 3 motorvejsafkørsler og togstationen forbinder Brande med resten af Danmark, og byen er i rivende udvikling med et meget rigt erhvervsliv, der sikrer gode muligheder for job tæt på din bopæl. Byen danner de perfekte trygge rammer om dig og din familie. I kan trygt cykle til byens skoler, vuggestuer, børnehaver og fritidsaktiviteter. I byens hal finder du et hav af fritidsaktiviteter, med blandt andet en familievenlig svømmehal, 3 store haller, cafeteria, squashbaner og et aktivt fritidscenter, drevet af byens sportslige ildsjæle. I byens andre foreninger kan du f.eks. fordybe dig i ridning, fodbold, golf, taekwondo, dans og meget mere. I Brande er vi især stolte af de aktiviteter, som finder sted over sommeren. Brande Marked, som kan betragtes som Brandes byfest, trækker både børn, unge og ældre, og byens torv er et populært sted for diverse arrangementer. Udover Brande Marked tiltrækker vi årligt flere tusinde mennesker til både fodboldstævne og street art, hvor nationale og internationale gadekunstnere mødes og dekorerer byen. Af andre store begivenheder kan vi nævne amerikanertræf og tractor pulling, som hvert år tiltrækker over 10.000 gæster. Ikast Brande Kommune er flere gange valgt til årets erhvervskommune, hvilket også afspejler sig i Brandes rige erhvervsliv. Centralt i byen finder du flere fødevarebutikker, tøj- og skobutikker og selvfølgelig læger, banker, frisører og caféer. Byens kulturperle, Remisen, danner med sin enestående historie de perfekte rammer om de mange spændende events, der afholdes i det unikke kulturhus. Vores caféer, værtshuse og forsamlingshuse tilbyder desuden mere intime koncerter og arrangementer for enhver. Prøv for eksempel at tilmelde dig quizaften, strikkecafé eller stenmaling. Drømmer du om at bo i en by med masser af muligheder i naturskønne omgivelser? Ønsker du, at du og din familie kan føle sig hjemme i et indbydende samfund med uddannelse, arbejdspladser og spændende fritidstilbud, så glæder vi os til at tage imod dig og byde dig velkommen. Lad vores by, mulighedernes by, Brande, blive din by. Se mere på www.brande.dk eller find os på Facebook.